Hydroscan er et svensk firma, som har 10 servicebiler kørende i Danmark, som laver hydraulikslanger, typisk akutte nedbrud på biler, kraner og gravmaskiner. Vi har, før vi begyndte at bruge lithiumbatterier, haft mange problemer med vores biler med, at de ikke kunne holde strøm. Dels på grund af opladningen på de nye biler, at vi ikke kan nå at lade op mellem de kunder, vi kører til. Vores typiske arbejdsdag er på 8 timer, hvor vi besøger mellem 5 og 7 kunder. Vores strømforbrug er relativt koncentreret. Vi har vores pres, som vi bruger kort tid, men så har vi forskellige andre værktøjer med kompressor og vinkelsliber og skralde- og skæremaskine, som kører stort set hele dagen. Vi har tidligere kørt med blybatterier i vores biler, og der har vi haft en relativt kort levetid på de batterier. Tit har vi måttet skifte inden for et halvt år. Vi har ved at skifte til lithiumbatterier opnået en besparelse i vægt på vores biler, som er meget, meget vigtigt for os, fordi vi kører lige på grænsen af, hvad man må. Vi har på nuværende tidspunkt ikke oplevet nogen problemer med, at vi ikke er kommet ud til en kunde, hvor vi ikke har haft strøm, fordi at vi kommer bare med fuldt opladet batterier hver gang.